Halløj, og velkommen til. Ja, der skal vi prøve en lille challenge, og det skal vi finde med de her skins, som er kommet, som faktisk er ret nice og ret billige også. Og man simpelthen kan vælge sådan noget mønster her, ding-ling, og så kan man sådan selv vælge farver, tre farver, og så laver man sådan sin egen tøj på en eller anden måde. Det er faktisk mega nice, og jeg tænkte, hvordan kan jeg bruge det til en challenge? Og jeg fandt på, at jeg bruger et hjul, som jeg hvis lige kan finde det her. Dette hjul, hvor jeg så har skrevet alle forskellige rarities ned, så common, det er grå, uncommon står bagved, der er det grøn, rare, det er blå, epic, det er lilla, legendary, det er guld, eller orange er det vel måske, mythic, det er gul, og exotic, det er lyseblå. Og så hver game, der spinner jeg så den her tre gange, det klipper jeg ud, fordi I gider ikke sidde og se mig spin hver gang. Jeg må bare tro på det, jeg siger, at det er rigtigt. Så spinner jeg tre gange. Jeg må kun bruge tre våben. Det passer til de tre farver på tøjet. Så kan vi sige, til det første game, bare for at teste, så kan jeg lige vise, at det fungerer. Common, det er grøn. Epic, det er lilla. Og uncommon, det er grå. Okay, så det første game, der må jeg have et grønt, et lilla og et gråt våben. Ja. Yeah. Måden, jeg så kan huske det på, det er, at jeg går ind her, og så vælger vi simpelthen farverne. Det er lidt smart. Så om jeg har en grøn pump eller en lilla pump, det er lige meget, bare jeg kun har en af hver. Så det vil sige, at jeg har en grøn, og jeg har en grå, og jeg har en lilla. Så kan jeg simpelthen se her, at det er de farver, jeg må bruge. En af hver i de tre første slots. Det vil så sige, at jeg kun kan bruge tre våben. Det gør jeg som regel også, så har jeg et eller andet i de to andre slots. Slurp cannon, det må jeg godt bruge, fordi det er ikke et våben. Selvom den exotic gør det samme med måske scanneren også, sådan nogle ting, må også godt bruge. Healing selvfølgelig. Det er kun våben, vi tæller, for ellers bliver det alt for kompliceret. Og det ville jeg ikke kunne finde rundt i. Så skulle jeg trække fem, og der er ikke fem farver. Så vi gør det sådan her. Så det vil sige, første game, det går, at jeg lige skal have sådan noget, en backbling på, en pickaxe, der passer til alt måske. Nu må vi lige se. Men ja, det er så første game. Og så hvis jeg dør på spawn, så prøver jeg igen. Jeg skal lige lidt ind i gamet, og så trækker jeg ind igen i næste. Og der må I så bare stole på, at jeg... Ja, fortæl det rigtigt, fordi det er ikke sjovt for jer at sidde og se mig spinde det der hjul så mange gange. Det bliver jeg også bare træt af. Så ja. Første game, lad os bare komme i gang. Altså kun grønne våben, jeg må kun have en af dem. Og Rift må jeg også godt bruge, for det igen, det er ikke noget, der skader. Grå. Må jeg samle op. Benzin, det ved jeg godt, den skader i princippet, hvis man springer den. Jeg kan bare kaste den i luften. Det kan jeg godt. Sådan. Jeg får mig noget skjold. Og gerne en lille pump, det er faktisk meget lækkert. Det vil jeg ikke klage over. Hvad er der en her? Hvorfor er der en her? Det er spørgsmålet, hvorfor er der to her? Den her er så lige lov at tage ind. Og dernede. Så rifter han. Han gider bare ikke fight ham, det han er allerede skjold nu. Men jeg tror, at hvis jeg en eller anden gang kommer til at få mythic, det gør jeg jo nok. Så kan det godt være, at jeg bare spiller med to våben, for jeg... Altså... De var ikke gode, og det er så lang tid at skaffe, for de har så meget liv i bosset der. Så altså hvis jeg trækker mythic, så kommer jeg til at spille med to våben. Hvis jeg trækker mythic to gange på den samme roll, så one weapon challenge. Det det kan jo godt ske, at man kan godt trække den samme to gange dreng. Tror jeg, den er sat til. Hvis den ikke er sat, det skal jeg lige ændre det. For det er meningen, at det skal jeg også kunne. Selvom, så det er lidt mindre sådan rainbow-agtigt, men jeg ved ikke. Er nu hende igen? Nej, du skal ikke stikke af for femte gang. Nej! Der ramte jeg ikke så meget. Dang it! Jamen, så skal vi ud i lobbyen, fordi jeg skal lige roll igen. Oh, live roll, som I ikke kan se, fordi at jeg gider ikke tage det ind, for jeg er doven. Det er mythic. Fuck. Oh. Nej, ikke mythic! Nej, det er rigged.
To gange mythic og uncommon. Se, det er træls. Jeg er ikke den, der præsenterer mythic mest. Det må det være. Uncommon. Det er grøn. Ah, men altså. Det er træls. Ej, hvad fuck? Ej, den, altså, jeg klarer den nok ikke på det, jeg forsøger. Det tror jeg ikke på. Ja, yeah, hvad gør jeg lige? Jeg ved ikke, hvor ham der syg kan er henne. Chip. Han skifter jo plads hele tiden. Sidst jeg så ham, der var han her, men det er lang tid siden. Så jeg ved ikke, hvor han er nu. Hvad er der med dig? Hallo? Tag kram og slap af. Chill. Wait, der er det tre. Wait, jeg prøver at finde ud... perfekt. Jeg prøver at finde ud af, hvor ham der chicken choppy var. Det, den sidste, nogen der har skrevet, det var i Craggy, men det er lige nogle dage siden, det er skrevet. Så jeg ved ikke lige, om det passer. Wait, hun med. Det var... Sorry. Jeg tænker, jeg prøver at tage mod Craggy og se, om han er der. Okay, super. Au. Ja, okay, du må faktisk gerne nakke mig, så kan jeg få et andet våben. Du må godt nakke mig. Bare tag mig. Altså, det var jeg fuck. Kæft, jeg fik et chok. Og kæft, hun læser mig. Ej, det var ærgerligt, jeg døde. Den, ej. Se, det var træls. Det var en close fight. Okay, blå, grøn og guld. Ikke den her gang. Det er ikke galt, faktisk. Det er lige før, man skal op og spille spil og få en guldpomser. Så guld. Grøn er der allerede, og blå. Den kan jeg leve med. Det er ikke dumt. Jeg tror, jeg skulle bruge den anden blå farve, faktisk. Det må jeg gøre, næste gang jeg trækker blå. Men det er altså blå og ikke exotic, ja. Ja, det bliver kæmpet godt om den lige nu. Det kan godt være, jeg ikke kommer over blå. Jeg skal helst ikke lande på lilla, jo. Det er ikke godt. Jeg kan være, jeg skal samle næste tid. Eller den her. Fuck. Nej, det er ikke godt, det her. Fordi lilla må jeg ikke bruge. Jeg skal lande på noget tid. Det gør jeg ikke. Nej. Ej, hvorfor blev jeg skudt ud det selv sidst? Ej. Skal jeg fat i en lilla pump? Og så upgrade den. Ja, det gør vi. Vi tager den her med. Det vil jeg gøre. Jeg må ikke skyde med den nu. Og så lander vi på en upgrade station. Og så upgrader vi. Og sådan, jeg har noget at skyde med. Så må jeg bruge den. Really? Så vi holder den her, og så tager jeg en sniper med. Ja. Så har jeg noget mere ranged. Og third party. Yeah. Og en fourth party. En fisk. Fortjent, synes jeg. Puh. Og han kommer fourth party og min third party. Altså, så fortjener han også at dø, synes jeg. Hvorfor man ikke kan starte den her op med, egentlig? Er det bare... midt der bugger? Åh, nej. Kommer fifth party. Hvad er det at se det? Men jeg håber egentlig, der bliver unvoltet i næste sæson. Mit største håb, det er hunting rifles. Det er altså bare uff. Eller heavy sniper, men den er også lidt træls at spille mod. Det er hunting's rifle ikke på samme måde. Den er bare... det føles bare godt. Sådan lige, at det, man kan no-scope, men det ikke er sådan... altså, at du ikke sigter her, og så rammer herop. Men at du faktisk rammer semi inden for der, hvor du sigter. Det er så meget rart. Hello. En abe. Med to b'er. Abe. Ja. Yeah. Det ser jo ikke dumt ud det her faktisk. Men nope. That's a nigga dude. Nå, der er en tilbage. Wait, what? Ja, så godt var det boom sgu heller ikke.
Bang! altså... Det gik da meget godt. ikke det mest action-packed game, synes jeg. Men det var en challenge klaret. Og det ved I, hvad der godt der betyder. Det betyder, at det var alt... Ej, det betyder det ikke. Det betyder, at nu gør det ikke noget, at jeg fucker op. Og det er godt. Så har man lige den her. Så nu har jeg vundet. Det husker vi på. Og det er vi glade for. Så kan jeg godt prøve igen. Og ikke eventuelt slut på at vinde. Men det er lige meget. Fordi, ja, det gør vi. Så vi ruller lige... Det er lidt træt, at skærmen bliver sort, når jeg gør det. Se, nu skal skærmen sove, for jeg skifter op på en anden skærm. Men... Exotic. Spændende. Epic. Og Legendary. Ja. Okay. Exotic, det må være den der. Epic. Den der. Legendary. Det ser faktisk meget fedt ud, ja. Det er den. Den bugger os lidt, den emote. Åh, oh, sådan. Ja, ja, det var bedre. Altså, den blev fjernet ret hurtigt, den kom ud i første omgang, fordi den buggede. Det er ligesom, den stadig bugger. Igen, det, jeg kan bare ikke bruge det sådan noget. Så må jeg upgrade igen til Lilla eller et eller andet. Hvorfor er jeg blevet skamet så meget? Altså, what? Jeg har aldrig pushet ned så mange gange før. Nå. Nu får en lille pommer, som må upgrade igen, I guess. Sådan. Kommer selvfølgelig til at gå ud af mig. Let's go. Yep. Exotic igen. Fuck. Epic. Og rare. Det kan jeg nemt arbejde med, for så kan jeg faktisk finde et blot våben of spawn. Ej, jeg skal lige skifte for helvede. Vent lidt. Nå. Så må jeg ikke lave mere. Der er ingen grund til at tage mere tid, faktisk. Jeg kan bare stå og vente. Jeg vil hjælpe ham der. Let's go. Du har den, mate! Du har den! Du skal ikke hoppe, så! Ej, det er... Nej! Ja! Den fik den! Nej, det gør den ikke! Var det ham? Det ved jeg ikke. Tryk, du har ikke hovedet anden. Fuck. Så er noget lige at skyde ham, og så skyder jeg ham. Ja, ja. Det den er altså, den er undervurderet, fordi folk, de, ja, de reagerer ikke altid. Nogle gange, selv hvis de er fight sådan der, så tænker de bare, at det, at de bliver ramt af de andre. Eller er det den, han fighter med? Ej, han er en gamer, ham der. Han har jeg tabt til. Han har sikkert også rigtig gode penge. Han, altså ham er bare, jeg sidder i en busk i lidt tid, fordi de skulle noget, og så det snart for en besked, og jeg bare ser ham løbet rundt, og han har bare edit, altså han lavede sådan en edit kurs, der var ikke, eller sådan noget som det dernede, og jeg var bare ikke nu i nærheden, bare for at show off, og han var fucking hurtig, så, high kill game, nej, overhovedet ikke, men det er jeg sgu ligeglad med, fordi jeg havde set, at jeg ville tabe ham der, men der var jeg sgu lidt hurtigt med bouncer, så lige fik jeg et godt skud ind, så det var meget lækkert, men ja, så tænker jeg også, nu holder vi. Nu har jeg fået 2 wins. Det gør nok ikke meget bedre end det. Også selvom igen, det er ikke high kill wins. Men det er så problemet med sådan en challenge, den her. Så den er faktisk meget sjov. Jeg synes, det var en sjov idé. Det er exotic våben. Det er jo ikke sådan nogen, der er sådan vanvittigt gode. Og når man tit får mythic og epic og legendary, det er jo ikke sådan man bare lige kan få off spawn. Så det betyder oftest, at man skal op i den der UFO. Og så når man kommer ned, så er det sådan 30 tilbage. Hvilket det er lidt nederen, men det er sådan bare er sådan der. Men ja, det går nok. Det er stadig en challenge klaret, så det tager jeg da med. Hvis du kunne lide videoen, må jeg meget gerne smide den et like. Og hvis I har idéer til andre challenges, så må jeg også skrive ned i kommentarerne. Jeg kigger dem igennem, og jeg har også et par stykker liggende, som der er nogen, jeg har skrevet, som jeg måske kigger på. Hvornår det bliver, det må jeg se det. Men ja, ellers må jeg have en rigtig god dag.
Bye.